Nu kører den. Okay. Vi har om klor, og klor det er nummer 17. Og det er det fordi, at den har 17 elektroner og 17 protoner. Fordi antallet af protoner og elektroner, de er altid ens. Så i et atom er der også et antal af neutroner. Og i klor er antallet 18, fordi at man tager atommassen og trækker fra atomnummeret, og her er det så 35 minus 17, så det giver 18. Der kan ikke være flere neutroner end protoner. Jo, der kan være flere neutroner end protoner. Og hvis det er omvendt, så kalder man det en isotop. Klor det står i 7. hovedgruppe, det vil sige, at der er 7 i 3. skal, og den står i 3. periode, så den har 3 skaller. Så kan vi finde herover. Det kommer til at se sådan her ud, at den har 2 i inderste skal, 8 i anden skal og 7 i den nederste skal. Og anden og første skal, de er helt fyldt op. Så man kan finde klor, det har vi i rengangsmidler, og reaktionsskemaet for klor kan fx være køkkensalt, hvor du har 2Na plusset med Cl2, og så reaktionspil, så den kommer til at hedde 2NaCl, som så det her er køkkensalt. Og det er fordi de her de reagerer ikke sammen. Så har vi brom, og brom det er nummer 35. Og den har 45 neutroner, fordi at atommassen er på 80 unit, så du trækker igen det her fra det her. Den står også i 7. hovedgruppe, det vil sige, at den har 7 i 4. skal, fordi den er i 4. periode og har 4 skaller. Det kan du så sige herover 2, 8, 18 og 7. Og et reaktionsskema for brom vil være fotopapir, man bruger hos fotohandleren, hvor du siger 2AgBr, og reaktionspil, for så får den noget belysning, og så kommer der 2Ag plus Br2. Det her det er det, der giver farven, og det her det er det, der fordamper og giver en lugt. Men brom bruges ikke normalt til hverdag. Ja, det var det. Godt.